Hej, vi kommer fra Aarhus Universitets Kemishow, og vi vil lige vise nogle fede forsøg for jer. Mit navn det er Christian, og jeg læser kemi på 6. semester på Aarhus Universitet. Og jeg hedder Louise, og jeg læser på 4. semester med medicinalkemi, også her på Aarhus Universitet. Bare lige for at vi viser jer, at vi har styr på sikkerheden, så kan I jo se, at vi har nogle flotte briller på, og vi har kitler på. Så her, der sker der ikke noget, der ikke skal ske. Og når det er sagt, så kan vi komme i gang med det første forsøg. Yes, og det man tit gør inden for kemi, det er, at man finder en eller anden hypotese, altså en eller anden forudsigelse af, hvad man tror, der vil ske. Så vi vil også gerne prøve at starte ud med vores show her med at teste en eller anden hypotese. Og jeg ved ikke, har du en god idé til et eller andet, vi kan teste? Ja, altså jeg har en idé om, at lightergas, det kan brænde. Så skal vi ikke prøve at se det? Jo, lad os se, om vi kan få bekræftet vores hypotese engang. Yes. Og for at teste det, så skal vi lige have noget lightergas ud. Og vi kan gøre det ned i sådan en spand, vi har lavet, hvor vi bare har puttet vand og sæbe i. Når vi så fylder lightergas ned i, så vil vi få lavet sådan nogle bobler. Og de her bobler, de minder lidt om sæbebobler. Jeg skal lige have gjort min hånd lidt våd. Men de ligner lidt sådan nogle sæbebobler, I kan lave derhjemme, puste. Men i dem her, der er der ikke luft. I stedet, så er der lightergas. Så jeg tror ikke, jeg skal bruge min højre hånd så meget. Så vil du ikke prøve at se, hvad der sker, hvis vi tænder det her? Jo, så lad os se, om lightergas kan brænde. Yes. Det kunne det godt. Wow, så fik vi vist bekræftet vores hypotese. Men skal vi ikke lige se, om vi kan gøre det lige lidt vildere? Nu har vi kan putte ild i vores hænder, så kunne det jo være sjovt at prøve at lave en brændende high five. Hvis du lige skyller også. Så jeg får også lige min hånd og arm her ind i noget sæbevand, så jeg beskytter mig selv. Så tager du bare en håndfuld. Yes. Fedt. Ordentlig en her. Sådan. Så tæller jeg ned. 3, 2, 1. Ta-da! Fedt, mand. Og så er vi ligesom i gang, ikke? Yes. Det er altid godt at starte et godt show ud med en masse lækker ild. Ja. Og apropos ild, så det næste forsøg, vi vil lave, det har også ild. til det, der skal vi lige bruge en lidt anden slags brand. Så det I så her, det var en gasbrand. At vi havde lightergassen, som vi kunne sætte ild til. Det næste, vi vil vise, der bliver vi lige nødt til først at have en faststofbrand. Når man har en faststofbrand, så kan man placere den meget præcist. Og vi skal lige have lagt et brandsikkert underlag. Så her der har vi taget en sandkasse med. Sandkasser, de brænder ikke særlig godt. Og så lægger vi lige noget staniol ovenpå. Yes. Og godt. Så har vi beskyttet godt her, så vi ikke får ild alle mulige steder. Og vi har også lige sådan en flot træklods her, som jeg også lige putter ind i noget helt almindeligt staniol. Det vi skal bruge til at brænde, det er helt almindeligt sprit. Og det kender I jo fra cirka alle steder lige for tiden. Udover det, så har jeg taget sådan noget calciumacetat med. Det kalder man også sådan populær kredse, eller sådan populistisk kalder man det for flydende tablet. Og det er jo fordi, at man kan bruge det her til at lave en fin tablet. Så vil du ikke tage 10 ml af det? Jo. Så tager jeg noget sprit. Så det vi bruger, det er, at vi bruger ca. 10 ml af den flydende tablet, og så ca. 100 ml af spritten. Yes. Sådan. Fedt. Så er det bare med at blande de to. Til ned. 3, 2, 1. Sådan. Fuldstændig fast. Fedt. Så kan vi bare lige smække den ud her. Ja, den blev meget flot tabletform. Men ikke desto mindre, så burde vi sagtens kunne sende ild til den. Nu har jeg taget en lighter. Så vi blandede sprit og tablet, og så fik vi en sprittablet. Og den burde netop brænde rigtig godt, som I kan se her. Fedt. Men udover at ild er sjov, så kan man også bruge det til nogle andre ting. Så hvis man har nogle salte, og salte det dækker altså ikke kun over bordsalt, som man kender det hjemmefra, men også fra andre stoffer, der er sat sammen med ioner. Vi har taget nogle forskellige med, og så har vi opløst dem og puttet dem ind i de her sprøjteflasker. Så jeg ved ikke, ja, nu får du den der. Yes. Den første, vi lige kan vise, det er natriumklorid. Det er nemlig den, I kender derhjemme som bordsalt.
Så hvis jeg prøver at sprøjte ud her, så skulle I gerne kunne se, at, at der bliver dannet en flot ildkugle. Nu skal vi lige have gang i den. Og det I også kan se, det er, at natriumkloriden den brænder med en virkelig flot gul farve. Meget, meget tydelig gul farve. Meget mere end ilden i sig selv. Yes, og vi har også taget noget strontiumklorid med. Og hvis jeg også lige prøver at få gang i den her flaske, så kan vi se den her flotte, flotte røde farve. Og nu er man altså ikke i tvivl om, at det er saltene, der giver den der farve i hvert fald. Den sidste her, det er noget, der hedder kaliumklorid. Og der vil I kunne se, når vi lige får gang i den, at det giver en fed violet farve. Sådan. Men vi kan også gøre det lidt vildere. Det kan vi nemlig. Så skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan tage den her ild, og så flytte den lidt? Jo, det tænker jeg. Ja, klar? Yes. 3, 2, 1. Sådan. Og så den anden vej. Derovre imod. Ja, yes. 3, 2, 1. Ja, nogenlunde. Fedt. Det var salte. Nu har vi jo stadigvæk gang i den her ild, og det skal vi faktisk ikke lige have. Vi skal til noget andet. Så vi skal lige slukke den her brand. En af de sjoveste måder at gøre det. Vil du tage den? Ja, det vil jeg gerne. Man kan slukke en ild på mange måder, men vi synes personligt i Kemishow, at det er ret fedt at bruge det, der hedder flydende nitrogen, som simpelthen er minus 196 grader, så det er meget koldt. Udover det, så nitrogen, det er også det, man kalder for kvælstof. Og det gør man, fordi at det simpelthen kvæler ilt, eller ild, undskyld. Så hvis man hælder det ud over, så fjerner man alt oxygen, der er, hvilket vil sige, at ilden ikke kan brænde, og man køler det helt vildt meget ned. Så det er en super effektiv måde. Så skal vi ikke lige se, om det virker? Yes. Og det ser sejt ud. Det er nemlig derfor, det er vores yndlingsmåde at slukke brand på. Eller ild. Godt. Men nu fik vi gang i noget salt, der var opløst. Og nu kan vi godt tænke os at få gang i noget salt, hvor vi får det på gasform. Ja. Og til det, der har vi taget sådan nogle store beholdere med her, som vi vil fylde med lidt af de her opløste salte, og så vil vi ryste dem, indtil det kommer på gasform. Så det går vi lige i gang med. Og vi kan se, jeg har kaliumklorid, den hører til der, og så har jeg en, der hører til der, og den sidste. Sådan. Så vi har taget nogle af de samme med, det kan være, I kan genkende farverne, når vi viser dem lige om lidt. Yes, men vi tager også lige handsker på en gang, så vi er sikre på, at vi ikke får vores hænder smurt ind i de her salte. Yes. Godt. Og så er det ellers bare at få hældt dem op. Den første her, den kommer til at være med sprit. Ligesom I har set, det har vi allerede brugt til at lave tabletten en gang. Men når vi gør det her i, så får det en lidt anden farve. Yes, og jeg har gang i noget kalium her, som I måske kan huske fra lidt tidligere, har den her flotte violette farve. Yes. Den, der kommer her, det er borsalt, natriumklorid. Og den sidste, Louise har, det er en, I ikke har set endnu. Yes, men som er mega, mega fed, og den hedder borsyre, og den har sådan en virkelig lækker grøn farve, ja. Som nogen måske kender fra Game of Thrones, hvor de også bruger den her. Så den er rigtig fed, den skal jeg glæde jer til. Ja. Når vi har fået hældt op, så bliver vi lige nødt til at få noget af det til at fordampe. Det gør vi ved simpelthen at ryste beholderen. Og mens man gør det, så kan vi jo også øve os på vores meget velkendte Kemishow-dans. Ja, så for det er godt, så man får den rigtig fordelt rundt i hele beholderen. Så laver man lige vores gode Kemishow-dans her. Det er tit, at man nede i fredagsbaren, når der er nogen af dem, kan se mig og Louise stå og rocke den her på dansegulvet. Yes, og det gør altså, at vi får det her væske på dampform. Yes. Det sidste, der lige ligger tilbage af væsken, det sørger vi for at hælde ud, så der ikke er noget som helst væske tilbage, når vi sætter ild til den. Du hælder bare, ja. Sådan. Yes. Og så gør vi det lige med de to andre. På helt samme måde som før. Så vi får det godt fordelt. Og det er jo her, som vi som Kemishowere godt kan lide, hvis der er lidt tid til det, og fyre lidt dårlige jokes af, som vi har øvet os på. Så jeg ved ikke, om du kan huske den der med dykkeren. Det er min yndlings. Ved I, hvad der skete? Ved I, hvorfor dykkeren han blev fyret? Det gjorde han, fordi han var for overfladisk.
Men var det ikke et eller andet med, at han blev genansat? Hvordan var det nu? Det var det nemlig, fordi de fandt til sidst ud af, at han var god nok på bunden. Så, Det var godt. Yes. Så tror jeg også, de er opløst. Eller blevet fordampet, hedder det. Så hælder vi lige ud. Sådan der. Godt. Så bliver vi lige nødt til at få dæmpet lyset. Godt. Og så er det bare at prøve at sætte ind til dem. Så, vi starter med den her. Det var det, der var rent sprit. Og I kan prøve at se, om I kan lægge mærke til farven. Tænder 3, 2, 1. Sådan. Wow, fedt. Det var fedt. Ja. Det næste, det var det, der var bordsalt, natriumklorid. Oh. Hvis jeg kan tænde en tændstik. Sådan. Og der ser vi altså den der rigtig fede gule farve. Ja, og meget tydeligt. Og den bliver ved. Den har du fået lavet godt. Ja. Yes. Så den tredje, vi har her, det var som sagt kalium. Og skal vi prøve at se dens flotte flammefarve. Der kunne man virkelig også se en violette. Fedt. Og yes. Så den sidste. Den grønne borsyre herude. Lad os prøve at se den en gang. 3, 2, 1. Fedt. Mega fedt. Den bliver også lige. Den bliver også ved. Fedt. Sådan. Det var det. Godt. Så har vi fået sat ild til alle dem her, og vi har fået lys på igen. Nu er der lige en ting, der er sjovt at bemærke, fordi I så før, at vi hældte alt væsken ud af dem her, inden vi satte ild til dem. Men nu her, hvis man prøver at hælde det ud igen, eller vende bunden i vejret på den, så løber der altså alligevel en smule vand ud. Og det er fordi, at der er sket en forbrænding. I så jo alt den ild, der var. Og det sker ved, at der er noget metanol nede i, som kan brænde rigtig godt. Når det sker, så bliver der dannet vand og CO2. Og vandet, det er det, vi ser her, når vi hælder. Yes. Hælder du ikke også ud af dem der? Jo, det gør jeg lige med det samme. Yes. Sådan. Godt. Og nu har vi haft gang i en masse flotte farver og en masse lækker ild. Og det, vi så skal i gang i nu, det har også nogle flotte farver. Så til det har vi lavet to reagenser. Dem her. I den ene, den her, der har vi noget i, der hedder luminol. Og luminol er et stort organisk molekyle, som når man tilfører energi til det, så kan man få det til at lyse ved en reaktion, der hedder kemiluminescens. Navnet det ligger i kemi, som selvfølgelig er kemisk, og så luminescens, som betyder, at det kan lyse. Så det er det, vi skal prøve. I den anden, der har vi noget, der hedder kaliumcyanoferat, som er et jernkompleks, som når vi blander det med den her, kan tilføre noget energi. Så ved at blande de to, så vil vi altså kunne danne lys. Ja, og måske har I hørt om luminol før, i hvert fald hvis I har set mange sådan nogle CSI og lignende sådan, programmer. For der går de nogle gange rundt med sådan nogle sprøjteflasker ude på et gerningssted, og så ser de, at hvis der har været blod et sted, så kommer der lys. Og det er faktisk det her luminol, man har brugt, fordi at der i vores blod er noget jern, som er det, vi så også har i vores kolbe her. Så det er sådan derfra, I måske, hvis I har set det før. Yes. Så, vi har taget sådan en flot en her med, og det er bare, så man kan se, hvor fedt det faktisk ser ud, når vi blander de to. Skal vi lige have den der, ja. Godt. Yes. Vi skal lige have dæmpet lyset. Godt. Og vi er nu klar til at hælde de to reagenser i. Så hvis vi lige kan nå derop. Sådan. Og så tæller jeg ned. 3, 2, 1, nu. Sådan. Så kan I simpelthen se den flotte blå farve, der bliver lavet, når de her bliver blandet. Fedt. I kan også se, den står wow. Ligesom stadigvæk hernede og lyser faktisk rigtig meget. Ja, så det er et eksempel på det her kemiluminescens, hvor vi får noget, der altid lyser selvlysende op. Yes. Godt. Så, vi skal nok lige have tændt lyset igen nu her. Yes. Så, nu kan vi lige stille den her væk. Den lyser ikke lige så meget, når der er lys på. Det er sjovt. Og gør jeg klar til det næst sidste forsøg, vi har taget med til jer. Yes, så nu havde vi jo gang i de her rigtig flotte farver, og nu skal vi have gang i noget ild igen, fordi det kan vi som kemishower ret godt lide. Ja. Og det, vi skal have gang i nu her, er faktisk en metalbrand.
som bliver rigtig, rigtig varm. Så derfor så er det en god idé lige at finde noget underlag. Så jeg låner lige sandkassen fra tidligere. Yes. Det er faktisk den varmeste brand, vi kan finde ud af at lave sådan lige. Sådan. Så er der sandkassen. Til dem af jer, der ikke har prøvet det før, så er det faktisk ret svært at tænde ild til en sandkasse. Jeg ved ikke, om I kan jo gå ud og prøve næste gang, I er ved en legeplads eller et eller andet. Det er faktisk rigtig kedeligt. Så derfor så er den super god at have som underlag her. Yes. Men vi har taget to pulver med her. Yes. Du kan få det ene. Ja, så det vi har med her, det er rust. Så det er jernoxid. Og det kender I måske rundt omkring ude under undervognen på bilen eller et eller andet. Det her rust. Yes. Ja, og den anden, det er noget aluminium. Og det vi så bare vil gøre, det er, at vi vil blande de her to ned i vores flotte bøtte. Og vi skal nok have mange nogle handsker på, ja, det er en god idé. Jeg hælder lige i. Yes, og så blander vi simpelthen de her to metaller, og så er det, vi kan lave vores metalbrand. Og det, der er ret fedt ved den her reaktion, det er, at den bliver faktisk 3000 grader varm. Ja. Og det er vanvittigt. Altså man, til sammenligning så er solen 6000 grader varm. Så det her, det er altså en vild reaktion. Ja. Så halvdelen af solens temperatur på overfladen. Ja. Det bliver rigtig, rigtig varmt. Man har også brugt det her termit, som det hedder, til at lave jernbaner med. Så det brugte man til ligesom at svejse jernbanestykkerne sammen. Jeg skal lige se, om jeg kan få åbnet ned til rusten. Det kunne jeg godt. Ja, man brugte det netop til at lave jernbaner, fordi vi får dannet flydende jern ved reaktionen. Yes. Godt. Så ryster du bare. Så blander vi lige de to. Så vi får en god blanding. Jeg tror, det er vist okay. Det tror jeg også. Og så har vi taget sådan en fin lille metaldåse med, som vi stiller her. Og så skal vi bare have det oveni. Sådan. Yes. Det så er det kommet nok godt i. Endnu en gang, så kan man lige nævne, det er altså ikke helt nemt bare lige at tænde ild til sådan en metalbrand. Eller til sådan en to metaller. Så hvis man har den her sin trofaste lighter med. Metaller brænder ikke så nemt. Jeg kan prøve at sætte ild til den der, det sker der ikke noget ved. Jeg kan også prøve at sætte ild hernede til. Det sker der faktisk heller ikke noget ved. Så for at tænde den, så skal vi bruge en anden metalbrand. Og en metalbrand, I måske kender derhjemme, er en stjernekaster. Ja. De er ret nemme at tænde med en lighter, og de er også ret gode til at tænde for vores termitreaktion her. Ja. Så... Du stikker bare den ned. Jeg stikker lige vores stjernekaster her ned i dåsen. Ja. Og så skal vi lige, fordi det kan godt larme lidt, skal vi lige have nogle høreværn på. Yes. Vi har fået slukket lyset helt nu her, og så prøver vi at tænde stjernekasteren, og så burde vi gerne se en vild brand. Det kan også være, der kan... Sådan. Og den der lige spændingen stige. Sådan. Man kunne altså helt se gnisterne, der føg omkring. Og hvad man også lige kan lægge mærke til, er, at der simpelthen er faldet jern, der er blevet det er smeltet, og så er det faldet ned igennem bunden af dåsen her. Vi skal nok lige have tændt lyset nu her. Så har vi fået tændt lyset, og vi kan lige prøve at vise, at den faktisk bliver ret varm. Det er bare en balle med vand, vi har her. Men hvis vi prøver at tage den her klump jern over, så siger det altså, så ryger den altså rimelig meget. Så den har været rigtig, rigtig varm. Og lige starten, da branden skete, så var det altså omkring de der 3000 grader. Så det var en cool brand. Yes, og en dejlig varm brand. Ja. Nu er vi nået til det sidste, vi gerne vil vise. Og det er et forsøg, vi kalder for sky. Der skal vi lige have flyttet bordet væk og gjort lynhurtigt klar til det. Godt. Nu har vi fået flyttet bordet, og vi har fået vores fede flamingo-beholder frem. Og ned i den, der vil vi putte flydende nitrogen, som vi har nævnt før. Ja, og flydende nitrogen, det er jo som sagt rigtig, rigtig koldt. Cirka de her minus 196 grader. Yes. Og det prøver vi lige at hælde ned i. Ordentligt skvæt. I kan se, at det ligesom damper ud. Sådan. Og det er simpelthen vand fra luften, der fryser til is, og så kommer det op som små iskrystaller her. Så nu har vi noget, der er meget, meget koldt. Og oven i det, der vil Louise lige om lidt hælde noget kogende vand,
Så noget, der er meget, meget varmt. Og når vi blander det, så vil vandet komme herned i og blive frosset til is af nitrogenen. Men nitrogenen, som er flydende herned i, vil mærke det kogende vand og fordampe. Så ud af det, så vil vi få en hel masse små iskrystaller, der bliver skudt op. Og vi vil simpelthen få dannet en sky. Ja, og det ser ret fedt ud. Så skal vi ikke bare kaste os over det? Ja. Godt. Yes. Du kan tælle ned. Så jeg har det kogende vand her i min gryde. Og så sætter jeg mig lige ned en gang her. Og så er vi sådan set bare klar til yes. Det sidste. 3, 2, 1. Det var det, vi havde. Yes. Vi håber, I synes, det var sjovt. Tak for nu.